Halleluja. Der var ikke noget at klappe af det her. Det var jo en sang, der blev sunget, altså den bliver selvfølgelig sunget hver gang det er 17. maj i Norge. Er mikrofonen sat til os? Ja, ja, det er godt. Det er men vi begynder jo altså for 3 år siden, 2011, der skete der 2 store begivenheder i Norge, som vi alle ved, dels 22. juli med massakren på Ytøy med Anders Behring Breivik, og dels var det også det år, hvor Karl Ove Knausgårds Bind 6 af Min Kamp udkom i november 2011. Og selvfølgelig kan de 2 begivenheder ikke sammenlignes med hinanden, men der er ingen tvivl om, at både 22. i 7. Såvel som Knausgård kommer til at blive et såkaldt kulturelt cæsur, altså noget, der kommer til at markere et før og efter, dels i norsk historie og dels i norsk litteraturhistorie. Man vil begynde at tale om tiden før Knausgård og selvfølgelig også tiden før Anders Behring Breivik. Der er selvfølgelig, kan man finde ligheder mellem alt. Der er selvfølgelig der er nogle ting, som, og jeg håber, I accepterer, at jeg finder visse ligheder mellem de to. Fordi Breivik havde et klart mål, som han sagde aftenen før, hvor han var på et meget berømt sted oppe i Soli Plads, et bar, hvor alle de fine kommer. Der sagde han til en kendt tv-kendis fra Norge, om 2 år, der er jeg 10 gange mere berømt, end du er, eller 100 gange mere berømt, end du er. Og det blev han jo. Han er det jo den dag i dag mest berømt. Og det var hans store mål at blive berømt. Og alt, hvad han forsøgte i sit liv, det var at blive berømt. Han var først en berømt bandeleder, der var han berømt graffiti-maler, den, der har været tættest på Kongeslottet. Han hedder Mork, hvis I vil se hans signatur, de er fjernet nu. Han var en berømt hip-hop-sanger, og han forsøgte sig i politik, og der var ikke noget af det, der gik. Så til sidst besluttede han, at han ville opfinde sit eget fællesskab, og så førte det sig til det, som vi alle sammen kender. Knausgård kommenterer sagen for Karl O. Knausgård, var den dag, det skete 22. i 7. på, i Danmark, og var ude at holde foredrag på Testrup Højskole, hvor han får meddelelsen om, hvad der er sket i Oslo og på Ytøy. Og han reflekterer ganske hurtigt over det skriftligt i toget på vej hjem til Malmø, hvor han boede på det tidspunkt. Og den tekst, han sidder og skriver i toget, den udkommer meget hurtigt, både i Weekendavisen og i, jeg tror det er Morgenbladet i Norge, og i en antologi, der hedder 22. i 7. respons, hvor en hel række norske forfattere kom med et svar på, hvordan man skulle forstå massakren på Ytøy. Knausgård, mens han er i Danmark, han er jo en eksilforfatter, han bor jo i Sverige, hans første reaktion er, at han begyndte at græde, og at han samtidig sagde, nu først ved jeg, hvad det betyder at føle et fællesskab, et vi, et stort vi. Det følte han meget kraftigt på vejen i toget, hvor han jo så ikke var deroppe på vej til Malmø. Senere så skriver han om Anders Behring Breivik i Bind 6 af Min Kamp, uden at nævne Breiviks navn. Og det er vigtigt, når navnet ikke bliver nævnt i den bog. Fordi navnet, det at nævne navnet, det navnløse, spiller altså en stor rolle i selve bogens, også i Knausgårds måde at tænke på. Han omtaler han kun par en yngre mand på min alder, der er vokset op på samme tid som mig, som gør det her. I Bind 6 har han sådan refleksioner, fordi der over Hitler, og han er, Bind 6 indeholder, jeg ved ikke hvor mange der har læst, den indeholder sådan 400 sider lang gennemgang af Hitlers Mein Kampf. Af Hitlers Min Kamp, og det er jo også der, bogen på en måde har taget sin titel fra.
Han reflekterer så over også lidt over religion og kommer blandt andet ind på tanken om næstekærlighed og dens radikalitet. Når han refleksion over dig, så siger han på et tidspunkt, ja, det radikale er jo, at Jesus elsker Hitler lige så meget som de 6 millioner jøder, der blev dræbt. På samme måde ville den første Jesus, han ville besøge, hvis han kom til Oslo, jo tage ud til Bærum på Ila fængsel og besøge Breivik, så alle farisæerne kunne blive forarvet. Så siger han videre om det der, altså også at Breivik er lige så meget elsket, som offrene er. Og så går han videre, og så gør han noget, som er med til blandt andet også at gøre ham ret upopulær til visse tidspunkter, fordi han har nogle gange nogle udtalelser, som virker provokerende, både i Norge og der især i Sverige, hvor han ikke har nogen store stjerne, sådan som man har i Danmark, USA og England og alle andre lande. Men det han siger, det er for det første, da jeg så har fået Utøya massakren på afstand, så føler jeg ikke længere mig som en del af det, man i Norge kalder det store vi. Det store vi er egentlig titlen på et berømt skuespil af en forfatter, der hedder Helle Krog. Og det store vi er nu blevet afløst i den norske politiske retorik af formanden for Arbejderpartiet, Støre, i en ny bog, der lige er kommet, hvor han nu taler om det nye vi og en ny fælles vilje. Altså, at Støre og det politiske etablissement i Norge ser Breiviks sagen som noget, der har skabt et nyt fællesskab i Norge, et nyt stort vi, eller det nye vi, som altså opererer med i det politiske. Det protesterer Knausgård voldsomt imod. Fordi nu føler han ikke længere den følelse. Han kan ikke gentage den spontane gråd, han havde, da det lige skete. Og det han så siger, det er, nu føler jeg har overhovedet ikke den her følelse. Jeg kan overhovedet ikke genkende den følelse af det her store eller nye vi på baggrund af massakren. Og så gør han noget andet, så siger han, men når jeg ser, eller når jeg overværede disse mange mennesker, tusindvis af mennesker, der samledes foran domkirken i Oslo, hvor de samledes i øvrigt og sang, jeg vil elske dette landet, og kringsat af fiender, det der vi, der opstod der, så sagde han, det forstår jeg nu, for det er det samme vi, som folk havde, der stod og hørte på Hitler. Han sammenligner altså nordmænd, der står og synger vi og siger vi foran domkirken i Oslo, med folk, der stod og sagde Sieg Heil i Tyskland i 30'erne. I kan godt forstå, det blev ikke populært. Det blev ikke modtaget med stor popularitet i Norge. Så man må nok sige, at Knausgård vil for nok for evigt tilhøre den gruppe af norske forfattere, der lever i eksil. Det har de fleste faktisk gjort, har de fleste har faktisk flygtet fra Norge. Ibsen kunne ikke holde ud at være der, og Bjørnson kunne som helst ikke, men det var mest konen, han flygtede fra. Men altså, der har været mange, men de mange norske forfattere er faktisk gået i eksil. Jan Kjærstad kunne ikke holde ud at være i Norge i 80'erne, der er de jo kommunister op, så han kom til Danmark og begyndte at skrive sådan, som vi gjorde her og sådan noget. Så der har været altså utallige eksempler på disse norske eksilforfattere, der ikke vil være i Norge. Jeg tror altså heller ikke, at han kommer tilbage. Men man skal have det der i hvert fald i betragtning, den der eksilstatus også, hvis når man læser ham. Det er, man kan sige, det, han har selvfølgelig sine rødder i Norge, og han skriver selvfølgelig om Norge, men han har altså ikke nogen hjemstavnsfølelse, der er ikke nogen følelse af heimat, det er et land, altså han er forsvundet, altså han er sluppet godt ud af det sted, han var, og han er opvokset i Arendal, Kristiansand, altså det, der hedder Sørlandet, det, der ligger, man sejler til, når man sejler fra Hirtshals, det man først kommer til, det er altså Sørlands Norge, og det er der, han er vokset op, og det er der, han er gået i skole. Kristiansand er jo også et sted, hvor mange andre berømte forfattere, som I kender fra jeres norsk undervisning, Henrik Wergeland og Jens Bjørneboe, er altså begge to vokset op i Kristiansand
også. Så Christian Sand har faktisk produceret forfatter, og så nu også Knausgård. Det er der nogen, der har gjort noget ud af hans opvækst der i Sørlandet, nemlig at det forklarer måske lidt af det, man nogle gange har kaldt, at der var en slags forsinket modernisering. Altså det var sådan, altså det var et sted, hvor man kan sige, det traditionelle Norge havde levet længere end inde i Oslo eller i Bergen eller i tilsvarende ting. Det har også, været et sted, der har været stærkt præget af af pietismen, af norsk indre mission, haugianismen, som det hedder med et fint ord, blandt andet ord. Og det er også noget, som nogen af hans ven, Geir, som er en af de personer, som går igen, han siger, altså du er simpelthen for protestantisk, du kan ikke fuske, du kan ikke lyve. Altså du er simpelthen for ærlig til, til det. Og det interessante er jo altså i og for sig også, at Karl Ove var kristen til hans forældres store fortrydelse. Det var de meget, meget, meget kede af. Og jo faktisk, moren var især flov over det. Og han var jo en lille kristen i et ikke-kristent samfund, og alle gjorde grin med ham. Han har nemlig altid været god til at finde noget, folk kunne gøre grin med, og noget at være noget, de andre ikke var. Så da han kom i gymnasiet, så blev han ligesom alle de andre, ikke? Så begyndte han at drikke og hore og alle de der ting. Men altså, han var faktisk en lille kristen dreng, og jeg skal nok være med at fortabe mig i disse scener, men han tror jo, at han har på et tidspunkt set et billede af Jesus i havet. Og hvis nogen af jer læser Ben 1, så ved I godt, hvor han skal lige at fortælle det til faren. Han ved godt, at faren vil gøre grin med, at han tror, at han også så det, og så Jesus i havet, og storebroren gør det også. Fordi han vokser altså op i en kulturradikal venstre familie der i Kristiansand, men altså er altså allerede der en protest, gør allerede i protest, og han bliver også altid forelsket i kristne piger, som har også den fordel, de er svære at få fat i. Fordi de holder, de er bedre til det godt. Men så der er nogen, der forklarer noget af det specielle ved ham, som har noget at gøre med den der forsinkede modernisering af det. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der har læst dem, og så vil sige, er med i klubben. Fordi det er lidt af en klub. Jeg kan huske, da det begyndte, og det at være med i at være i gang med at læse Knausgård, det var sådan en proces, som der var en helt lille selskab, især i Norge selvfølgelig, som var med. Og det spørgsmål, man altid fik i Norge, og det kom også til efter Danmark, det er, har du læst Knausgård? Ikke? Og det svarer så lidt til Harry Potter, ikke? Altså man gik og ventede på den næste, hvornår skulle Ben 2 komme, og så når Ben 2 kom, så strømmede alle ned til boghandlen i Tanum eller nordlige Norge, og så købte de af Ben 2. Og jeg kom med på bølgen allerede på Ben 2, og så var jeg straks med i det der selskab. Der var så en del af især forfatteret, de kunne ikke drømme om at læse en stavelse af Knausgård, fordi han var allerede på meget hurtigt ved at blive en berømt forfatter, fordi allerede var man ved at kunne se, her har vi at gøre med noget nyt, noget som vi ikke rigtig har set før. Hvad er det for noget? Og man begyndte så at spekulere på, hvad er det for noget, som han har gang i der. Og vi gik også og ventede i mange år, og så ventede vi se, hvornår kommer Ben 6? Og der gik 1,5 år, inden den kom. Og der var faktisk nogen, der tænkte, den kommer nok aldrig Ben 6. Men så kom den, altså den er så stor, jeg ikke kunne have den med, men den er jo på 1026 sider, tror jeg det er. Så det var en meget lang, meget lang bog. I øvrigt var det meningen, at det hele skulle være udgivet på én gang. Måske lidt om processen, fordi det har været meget det, processen at læse Knausgård er vigtigere end produktet. Og det vil jeg også vide, hvis I går i gang med det. Altså det er noget, man synker ned i ligesom morgenbadet, og ikke til at komme op af igen. Altså man kommer ligesom, man fører os videre til næste side, selvom der ingenting sker. Ikke? Altså det er det fantastiske ved det. Det er ikke så, fordi nu sker der nok noget et eller andet. Nej, det gør der ikke. Altså, og alligevel går man videre, så det er en fantastisk læseoplevelse, men jeg tror, det er mere interessant, den proces, dels at være med i det, og dels stå på den, fordi man er jo sig romanens held, hvis man har været den igennem. Ikke? Så har man så at sige selv, nu er jeg også, min kamp, det var at komme det her igen.
Og det er et trick, han har fra Joyces anden sidste roman, Finnegan's Wake, hvor hovedpersonen i Finnegan's Wake, det er læseren, der kan komme igen og foretage den handling, det er at læse hele den der bog. Og jeg skal sige, det tager cirka at læse, det tager en uge at læse en side af den ad gangen. Men min kamp er meget lettere og gøre det. Altså, og den bliver altså ganske hurtigt populær, både Bind 1, mens altså, der stadigvæk var der en vis kulturelite, der ville hellere læse Marcel Proust, fordi de synes det her, det var bare sådan noget, ligesom Proust og sådan noget. Men til sidst så kom den altså, så er vi færdige, og så er det sådan lidt tomrum, men der er også det, som jeg ikke rigtig tror, det er ikke sådan en, man gider at læse igen. Altså, jeg tror ikke, man siger, nu tror jeg, prøver at begynde forfra igen. Altså, det tror jeg ikke, fordi simpelthen igennem 30 sider, hvor han putter et barn i en flyverdragt det er ikke så godt. Men i hvert fald bliver det ganske hurtigt. Der er allerede noget, der hedder Knausgård Studier ved Universitetet i Bergen. Man kan tage en sidefag i Knausgård. Og der er et nyt norsk verbum, der hedder at knøse. Det betyder at føre sig frem. Altså, du knøser det. Du kører det. Du knøser det frem. Og det er også lidt af den måde, man har forstået ham på. Sådan en slags, altså at det var sådan, at der var at tale om en slags iscenesættelse i det. Godt, men Bind 1, den altså begynder jo med, og I må undskylde dem, der har læst, dem der ikke har læst den, den er ikke ret meget ved at genfortælle, fordi der i og for sig jo ikke sådan en handling at genfortælle. Den begynder med, at Knausgårds far er død, og hvor ham og storebroren Yngve tager til Christianshavn, og hvor de skal rydde ud i huset og finder ud af, at faren har været dybt alkoholiseret, og forældrene er på det tidspunkt, hvor de kommer til Christianshavn, allerede skilt. Farmoren og familien er der stadigvæk, men det handler altså om døden og faren. Så det er sådan, kan sige, den første del af den er en lidt klassisk udgave af en fader-søn roman, som først kan skrives efter, at faren er død. Det er jo også med Allen Jebsen. Han kunne formentlig først have skrevet Kunsten at græde i kor, efter at faren er død. Han kunne formentlig ikke have skrevet, Knausgård kunne heller ikke have skrevet det her, faren. Han var og det underlige er, altså faren er på mange måder, han var jo et dumt svin, men han var jo altså på en anden side var han selv ganske progressiv. Og der er jo mærkeligt nok, at der er mange, der har kunnet identificere sig med Knausgårds liv og opvækst, selvom den slags fædre slet ikke findes længere. De er jo flinke i dag. Og slet ikke sådan, som han gør. Altså, der er slet ikke den der stemning. Også. Men altså, det er jo lige meget altså, det der med den første del, som handler om døden. Og så også stadigvæk, hvis vi skal beskrive romanerne lidt, Bind 1 og Bind 2 og Bind 6, de består i og for sig af både levnet og meninger. Altså, de består af nogle livsskildringer, samtidig med, at der kan pludselig komme 25 sider litteraturkritik, 25, 30, 40 sider filosofiske refleksioner, fantastiske læsninger, kunsthistoriske læsninger, ikke sandt? Altså, en hel masse essays, der kunne have været essays i sig selv. Og det, der er vanskeligt at afgøre, når man læser, det er, at det er fordi, de står i den der livsfortællende ramme af disse enkelt observationer om forskellige forfatterskaber og forskellige malere og musikere, de bliver interessant. Altså, hvad er ramme og hvad er indhold? Altså, det skifter meget i det. Formentlig ville denne bog ikke have været så god, hvis der ikke havde været de der reflekterende essays i den. Så den har en ganske speciel struktur, som vi ikke finder ret mange andre forfattere, som bruger den samme teknik. Jeg kan godt finde det, men så skal vi helt tilbage til det 17. århundrede for at finde den måde at skrive på, som jeg ellers ikke skal bruge så meget mere tid på. Men Bind 3 er så en mere traditionel opvæksthistorie om hans skoletid, altså, som vi kender det fra en mere traditionel roman. Uden disse filosofiske refleksioner. Bind 4 er gymnasietiden, stort set, altså der blandes lidt, og Bind 5 er den tid, hvor han går på Universitetet i Bergen og på Skrivekunstakademiet,
Altså det vil sige forfatterskolen ja, i Bergen i Norge har de jo mange forfatterskole. Det er derfor, de har mange forfattere, der ikke skriver ens alle sammen. Så man kan sige, så I kan godt høre, det er jo så altså en traditionel, altså i og for sig en traditionel historie, der fortæller om et liv levet på den der måde. Så kommer det, hvad specielt er der så ved den her måde at skrive på, ud over den der blanding af essayistik og dagbog og lidt digte også, for godt, som han har skrevet. Hvad var det så? Hvad er det så, der ellers karakteriserer bogen, og hvad er det, der har gjort den? Hvad er det, der ligger i den der titel? Min kamp, skal vi nok tage det først. At det der med min kamp kan stå for, kan betyde mange ting. Mærkeligt nok, ikke? At det kan og betyder i høj grad hans kamp for at blive en stor og anerkendt forfatter, og han blev det. Og det kunne han altså ikke vide, da han begyndte. Hvordan ville det her gå? Ville det blive en fiasko? Og det lykkedes, ikke sandt? Så det er, på den måde er det jo en fantastisk historie. Jeg drømmer om at blive en stor forfatter ved at skrive den bog, som I nu læser om mig, som gerne vil være en stor forfatter. Og det lykkedes mig at blive der og blive millionær af det. Så det er jo fantastisk, at det... Tænk, hvis det var blevet en fiasko. At der var, ikke, der, var sådan, der var ingen, der havde læst den her bog. Det ville jo have været ganske besynderligt, et besynderligt projekt. Så jeg ved ikke, hvad Knausgård ville have gjort. Men den handler om en kamp for at blive forfatter. Og den er dermed også en kamp mod alle andre forfattere. Altså han vil være en bedre forfatter end alle andre. Denne der ægern, denne kamp mod forgængere mod andre forfattere, den finder vi selvfølgelig i stort set et hvert forfatterskab. Men det er igen en kamp mod de store, mod Ibsen, mod Sandemose, mod Hamsun, mod Peter Handke, som nogle af hans yndlingsforfatter. Det er også en kamp for at overgå dem og blive den største norske forfatter. Og der er ingen tvivl om, at han er det og er blevet det. Det er stor irritation for 1000 andre norske forfatter, der ikke blev det, og som ikke er det, men som gerne vil, også gerne vil være det. Det er dens ene kamp. Altså på den måde kunne vi sige, altså så er der elementer i den af en kunstnerroman. Det er altså også A Portrait of the Artist as a Young Man, altså apropos Joyce. Så er det også en kamp mod for tidlig sædafgang. Fordi dem, der har læst det, vil vide, at det er hans store problem, hver gang han er sammen med en pige i løbet af 2 minutter, så er det... Jeg behøver ikke at udpensle detaljerne. Det sker for hver femte mand, og det er i øvrigt arveligt. Det tror Knausgård ikke på. Det lykkedes ham først at gennemføre et samleje, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, med en pige i et telt på Roskilde Festivalen. Og så skal jeg ellers love for, at det går derefter går det godt. En af forklaringerne på, det er, at han aldrig havde prøvet at onanere. Der kommer også hans protestantiske baggrund. Ja, han har bare gjort det, så kunne han sagtens ikke have haft alle de der nederlag. Men tænk at skrive det. Og ikke blot skriver han det om sig selv, men vi får også at vide, hvem pigerne var i sengene. Med deres rigtige navne. De er alle sammen nogen, man kan finde og sige goddag til, og gå hen og spørge, hvordan var det så? Jeg kender faktisk flere af dem, og har spurgt, og de siger det passer. Der er også noget, han har skjult. Det skal jeg nok være med at fortælle jer om. Men så er det selvfølgelig også en kamp om at skrive selve teksten og blive færdig og få tid til det, fordi han har en familie og kone og børn, som han må han nødvendigvis forsømme. Fordi det er vigtigere for ham at skrive den her bog, end det er at passe børn. Chris godt indrømme det, og han indrømmer det. Det er også noget, at feministerne er blevet 20 år. Han er også flov over, han gider ikke gå med en barnevogn. Igen, hvordan går man sådan her ude i siden, så gør mange mænd. Han gider ikke gå til fødselsforberedelse, han gider ikke alt det der, og så skylder han, giver han skylden på svenskerne og sådan noget, ikke? Og det er også typisk svært. Men det er altså en, men den er jo på den måde altså en ærlig, den er for faktisk en virkelig ærlig bog, hvor der ikke er noget, der er virkelig ikke noget skjult bag nogen ting, altså, og det gælder, i og for sig alting, jeg har lige. Den har jeg måske heroppe.
Ja. Altså for det der med at skrive, altså at ophæve skellet mellem privat og offentligt, det er ved at være nu en tradition. Altså der er færre og færre, der ikke lader hele privat. Det her, er fra mandag den 8. september Dagbladet, det norske, og der Thomas Espedal åbner døre til sit eget liv. Og så er der en hel masse eksempler på andre forfattere, der også gør det i Norge. Er det sidste, hvis I har læst Thomas Espedal, han skriver på samme måde, som han er en af dem, der skriver noget i samme stil som, Knausgård. Espedal, han prøver at efterligne ham, men Espedal, han kan ikke skrive dårligt. Og det gør Knausgård, han skriver nemlig ikke ret godt. Men altså, Espedal, han skriver godt. Han har forsøgt at skrive dårligt, ligesom Knausgård. Og det der med at skrive dårligt, er jo altså ikke bare ikke bare et postulat. Nu jeg kender Andy Warhol og Warhol, eller hvad nu skal udtales, som jo for os forsøgte at tage dårlige billeder, altså dårlige fotografier, ikke sandt? Og det, og måden, hvorpå min kamp er skrevet, det er, at han står tidligt op om morgenen, tager en hel masse cigaretter og noget kaffe, inden børn og skriver en 3-4 timer, sender det direkte op til Geir Gylliksen op på forlaget Oktober i Norge, uredigeret. Så det er i og for sig en slags spontaneous overflow of powerful feelings, som Wordsworth sagde om så digte. Det er altså en spontan skrift, der ikke bliver redigeret, og ikke bliver finpudset, og ikke bliver skåret til, som den godt kunne. Så det strømmer, altså det er sådan en romant fleuve, eller hvad man kalder det. Der er den der ting ved det, som men det er jo også igen et fantastisk eksperiment, også fra forlagets side, at de faktisk tør gøre det. Altså lad ham altså slippe af sted med det. Det eneste, der ikke slipper af sted med, det er de der 50 sider, hvor man sidder på toilettet. De kom så i et dansk tidsskrift. Så er det altså en kamp om altså også at skrive den her tekst, og så er det en kamp imod, og det er ikke noget, som man har været så opmærksom på i Danmark, som man har været i Norge, hvor det har været en meget, meget, meget voldsom debat inden for litteraturteori og litteraturvidenskab. Der har nemlig været en voldsom opgør med litteraturteori som sådan. Der kommer utallige bøger, der hedder Farvel til litteraturvidenskaben og ned med narratologien og nu skal vi ikke have mere teori. Og det er teorien, der har ødelagt ifølge masser af norske forfattere og nu også litteraturfolk, ødelagt litteraturstudierne ganske enkelt. Så der foregår stadigvæk den dag i dag, hvis I læser Morgenbladet, som jeg vil opfordre jer til at gøre, så er der stadigvæk en debatter der mellem om en ny form for litteratur, måde at undervise i litteratur på, at læse litteratur på, hvor man blandt andet sætter det at vurdere litteratur i centrum igen. Men altså ud med al fransk teori, ud med Adorno og Derrida og Foucault og Roland Barthes og hvad de hedder, alle dem som nogle af jer er sikkert også blevet plaget med, og som altså at Karl Ove, han altså også blev introduceret til oppe i Bergen og i Oslo. Og jeg kender alle hans lærere, som har haft dem, og jeg ved, hvad de underviser i, jeg ved, hvad de siger. Men den bog her er altså også en kamp imod den form for litteraturteori. Det er hele bind 5, hvor man finder det her ganske interessante opgør. Så det er en ny måde også at tænke om litteratur på, som man måske nok kunne kalde en slags romantisk teori. Så er det selvfølgelig også et opgør med faren og hele familien og sin hjemmeegn. Men, og så kommer vi til det vigtigste. Det er det allervigtigste, det er en kamp mod, det er en kamp imod fiktion og fortællinger. Ikke sandt? Det er det, der er det vigtigste, det er, han gider ikke fiktion. Han gider ikke fiktioner. Og jeg vil godt tage et af de centrale steder i bind 2, som jeg selv lægger stor vægt på i læsningen af bogen. Også fordi jeg har det stort, eller havde det stort set på samme måde. Altså for mig var det også ligesom næsten at blive omvendt og komme til at læse Knausgård, efter man har været tvunget til at læse så mange dårlige romaner. De sidste år, nu kommer der altså lidt længere citat, de sidste år havde jeg mistet mere og mere tro på litteraturen.
Jeg læste og tænkte, dette er det noget, som nogen har fundet på. Har I aldrig haft det der med, hvorfor skal man bruge så meget tid på at sidde og læse 500 sider på noget, som nogen har fundet på? Om nogle mennesker, som man aldrig møder, som man aldrig kommer til at møde, hvor skal man sidde og græde over, at de dør? Altså det er ikke det, han siger. Kan ske var det, at vi var fuldstændig okkuperet af fiktion og fortællinger. At det havde gået inflation i det. Uanset hvor man vendte sig, var det fiktion at se. Alle disse millioner pocketbøger, hardbackbøger, DVD-filme, tv-serier, alt handlede om opdigtede mennesker i en opdigtet, men virkelighedstro verden. Opdigtede mennesker i et virkelighedstro verden, det er stort set definitionen hos Serge Dubrovsky på autofiktion. Så derfor er den her bog et kraftigt opgør med autofiktion. Altså, alle disse millioner, og avisnyhederne, og tv-nyhederne, og radionyhederne, akkurat samme form. Dokumentarprogrammerne havde samme form. Det var også fortællinger, og det gjorde det ingen forskel, om det, de fortalte om, faktisk havde hændt eller ikke. Det var en krise, jeg følte i enhver del af kroppen. Noget mættet, smyltagtigt, altså fedtagtigt, smyltagtigt, bredte sig i bevidstheden. Ikke mindst fordi kernen i al denne fiktion, sand eller ikke sand, var lighed, og at afstanden holdt til virkeligheden var konstant, altså at den så det samme. Det samme, som var vores verden, blev serieproduceret. Det unikke, som de alle snakkede om, blev dermed ophævet. Det fandtes ikke, det var løgn. At leve i det med vidsthed om, at alt lige så godt kunne have været anderledes, var så fortvivlende. Jeg klarede ikke at skrive i det. Det gik ikke. Hver eneste sætning blev mødt med tanken, men det her er jo bare noget, du digter op. Det har ingen værdi. Det opdigte har ingen værdi. Det dokumentariske har ingen værdi. Det eneste, jeg så i værdien i, som fortsat gav fra sig mening, var dagbøger og essays. Det i litteraturen, som ikke handler om fortælling, ikke handler om noget, men bare bestod af en stemme, den egne personlighedens stemme, et liv, et ansigt, et blik, man kunne møde. For hvad er et kunstværk, om ikke blikket til et andet menneske? Ikke over os, heller ikke under os, men akkurat i højde med vort eget blik. Kunst kan ikke opleves kollektivt. Ingenting kan det. Kunst er det, man er alene med. Man møder blikket alene. Det er jo sig hans poetik. Og det er altså, det vil sige, at vi har her at gøre med en ny form for litteratur, som vi endnu ikke rigtig har navn på, som ikke vil være fiktion, fordi vi er omgivet af fiktion overalt. Den vil altså være sand. Og det er der mange, der har reageret imod. Det er uhyrlige, at noget kan påstå, at det ikke er fiktion. Jeg vil påstå, at grunden til, at folk synes, at den her bog er god, det er, fordi vi for første gang læser noget, der ikke er fiktion. For første gang føler man kropsligt, at her er der noget, der er sandt. Og det har undret mig meget. Nej, det har ikke undret mig. Det har det måske ikke, fordi jeg har måske lidt af det selv. Altså, at de reaktioner, som de fleste mennesker, unge eller gamle, kommer med, det er, her er en tekst, der siger, her kommer Karl O. Knausgård, jeg lover, jeg vil tale sandt. Det, jeg siger nu, det er sandt, så siger folk, ja, det er løgn. Det passer ikke. Hvordan kan det være, at vi er kommet dertil, at vi møder nogen, der siger, det her er sandt, så siger vi, det er løgn. Og vi ikke tror på, at det passer, at det er sandt, det han skriver. Han tager det selv op. Han siger, at det er jo fordi, vi er blevet sådan nogle små nietzscheanere alle sammen. Altså for den gode nietzscheaner, der er alt fiktion. Ikke? Verden, det er altså opverden. Er det virkelig så? Er det virkelig altså Nietzsche, der sejrer så meget, så vi, eller hans vejhænger, eller hvad nu de der altså opfilosoffer, de hedder. Hele verden er alt. Det er en konstruktion, eller en fiktion, eller hvad det er. Det er en reaktion, man altså også får i forhold til Knausgård. Som jeg synes, man må jo overveje. Tænk på, at vi mødte det, at det menneske altid med det som udgangspunkt. Nå, du siger noget, det passer nok ikke. Men hvor har vi lært det? Det har vi selvfølgelig lært, fordi vi er blevet snydt utallige gange af litteraturen. Ikke sandt? Vi er jo blevet snydt den ene gang efter den anden. Og
Flest er lige blevet snydt, hvis I har læst Claus Bech Nielsens samtaler med danske forfattere, så er det første bind, hvor han står og fortæller. Det er jo mig, og det var dengang, jeg var før det. Men det er det jo ikke, det er jo Thomas Borberg. Ikke sandt? Men alle tror, det er ham, men det er det ikke, det er løgn det hele, ikke sandt? Eller er det, eller ved vi ikke, vi kan ikke finde ud af det. Og det er sådan noget, det er sådan noget man bliver træt af, medmindre man går i 3.G. Det er den ene måde at se på det på, det er sådan en panfiktionalisme. Når jeg snakker med Knud Romer, så siger han, der er ikke et ord, det er fiktion, det er hele, der står i, hvad hedder den der blinker, er bange for døden. Det passer ikke et ord af det hele. Og han kan bevise, det passer ikke et ord af det hele. Ja, okay. Så var de mor altså heller ikke med i den der, hun var så nazist. Ja, ja, det var hun sikkert nok ikke. Så der har vi den ene pol, mens hvis vi tager den midterpolen, det er sådan set Erling Jebsen, der sagde, først, det hele er opdigtet. Han skulle selv over opdigte alle personerne. Men så måtte han give sig efterhånden flere og flere kendte de folk fra Gram, og til sidst måtte han sige, nej, det passer som det hele, ikke sandt? Og der tror jeg altså, at testen hos Erling Jebsen er søsterens og farens incesthistorie. Det kan man ikke bagefter komme og sige. I kan ikke bagefter, I kan forestille, hvis jeg selv skrev en roman om jeres far, der havde et incestforhold til jeres søster, så skrev de, og så sagde de bagefter, haha, det passede ikke. At den går ikke. Der er, sådan, altså, der er nogle grænser der, som i og for sig standser den der. Den anden indvending mod Knausgård, det er sådan en, nogle neopositivistiske til siger, at du kan da ikke, man kan da ikke huske nøjagtigt alt, hvad der skete i fortiden. Nej, vel, det kan man ikke. Altså, så de mener at stort set alt er fiktion, på nær lige nogle enkelte ting, således som at det er sandt, at det regner, hvis og kun hvis det regner. Ikke? Så er der jo så de der få syv sætninger, der kan være enten sande eller falske. Ikke? Så meget kan han ikke huske. Han kan ikke huske, hvad han fik til morgenmad. Altså, det må være en fiktion, og det vil sige, derfor gør man jo al hukommelse eller erindring, hvis vi skal til at skelne mellem erindring og hukommelse. Også til fiktion, og der bliver igen alt fiktion, alt det vi husker, det er bare noget, vi laver selv. Jeg har et par eksempler på, hvor han så faktisk kommer ind på det med hukommelsen. Og det kan nogle gange give en vis mening, og her skelne mellem hukommelse og erindring. Og så har vi selvfølgelig det tredje fænomen, det tredje del, nemlig fantasi. Altså fantasien som det, der producerer fiktion, men på et tidspunkt var fantasi og erindring det samme. Hvor fantasi bare var faded memory, som det hed hos Hobbes. Men det er jo lige meget, det er nogle tekniske ting, men han bruger faktisk meget ordet hukommelsen. Når han fortæller, og jeg har, skal lige se, om det er et rigtigt. Det her, det er slutningen af bind 3. Lige til ante jeg, at hver eneste detalje i dette landskab, og hver eneste menneske, som boede i det, for altid skulle være festet i hukommelsen min, nøjagtigt og præcist, som et slags mindets absolute gehør. Det han kan, det er, at han kan huske, fordi hukommelsen, den er jo som regel identisk med det, man i hukommer. I kender alle sammen det, at kan huske et sted, en lyd, en duft. Erindringer, de er noget helt andet, ikke sandt? Men det at kunne huske de her ting, det er det meget, han spiller på. Men det er det, som folk siger, det kan ikke passe, at du kan huske så nøjagtigt, som du kan. Nej, han kan ikke erindre det, men spørgsmålet er ikke, at han ikke kan huske det. Han har et andet eksempel her, hvor han vender tilbage til Christian Sand. Han har lige udgivet sin første roman, som har den her meget pikante forside af en 13-årig pige uden tøj på. Det var hans første roman, som handler om en lærer, der hedder Henrik Blankel på 27 år, kommer op til Nord-Norge, hvor han bliver vikar. Nogle af jer har læst måske bogen her. Så bliver han forelsket i en pige, der hedder Miriam, som er 13 år,
som han er lærer for. Hun er med ham hjemme en aften. De ligger i sengen der, og så kan I regne ud, hvad der sker. For tidlig sædeafgang. Pigen, hun aner ikke, hvad det er, der er foregået. Så skynder han sig ud på toilettet og smider en hel masse cola på sine underbukser. Og så kommer han ind og spørger, vil du ikke have en cola? For så er ligesom det dækket til. Men det er den her passage, som findes i den her bog, som var hans debutroman. Faren, han siger, du kan ikke have det her billede på den her bog siddende. Du kan ikke sidde med. Du kan ikke have det her billede på, det vil skabe stor farvelse. Jeg kan også huske, at jeg købte bogen i Stavanger, tror jeg det var. Flyveren hjem kom til at sidde ved siden af en imam eller sådan noget. Han kiggede mig. Jeg skyndte mig at lægge den ned, som jeg gør nu. Men altså, det sjove er jo, at da så Ben 4 kom, der skulle han jo fortælle den her historie om, da han var lærer deroppe i Nord-Norge for de her to piger. Disse to piger, eller den pige Miriam der, hun hedder noget andet i Min Kamp. Hun har altså ikke sit rigtige navn. Og det var for at beskytte hende, for ellers var alle de norske aviser på jagt efter ham, og der stod allerede, at nu skulle han have en pædofilianklage. Men det var jo så fiktion, det her, ikke sandt? Så kom vi så, så var vi meget spændt på, hvordan er sådan en rigtig historie? Hvordan var den så? Ja, så viser det sig, at han var for det første ikke 27 år, han var kun 18, da han var deroppe og var lærer, og de kyssede kun hinanden. Og det var det hele. Det interessante er så, om man vil læse bagefter. Hvad vil I egentlig helst læse? Den fiktive udgave eller den Dichtung oder Wahrheit? Vil I læse den der omskrevne udgave, eller vil man læse den rigtige? Det kan man jo diskutere. Men i hvert fald, da bogen er udkommet, han møder jo også de der piger igen, spørger dem, hvad synes I om den her bog? Så siger de jo, den lignede meget godt, siger de så. Det lignede meget godt, det var altså ikke spurgt. Men endnu ved man ikke, hvem de er. Men man har fundet den skole, hvor det var på. Det var på forsiden af VG, altså den norske ekstrabladet. Så der er stor interesse om sådan noget her. Men så vender han tilbage til Kristiansand. Han skal holde foredrag der på universitetet i Agder. Og så vil jeg ikke nogen af disse dansk studerende, der er her, som har haft Nora. Er der nogen, der har det? I ved godt, hun er med i romanen, ikke også? Nå. Vidste I ikke det? Nå. Fordi så kommer han tilbage til Christian Nora Nils Simon Hjel. Hun er digter og anmelder og har været norsk lektor her i Aarhus. Og hun var en god ven med Karl Ove Knausgård. Men han kommer tilbage, for 10 år havde skrevet om dette lokale. Det var her hovedpersonen i Ude af Verden, Henrik Wankel, drog for at træffe Miriam igen i romanens slutscene. Sad op i Volda og skrev, det var udsigten over fjorden, færgerne, som kørte frem og tilbage, lysende på kajen og under fjellene på den anden side, bare var en slags skygge i de rummene og landskaber, som jeg skrev om, dette Kristiansand, som jeg engang havde gået rundt i slik, det var og nu gav i tankerne. Om jeg ikke husker, hvad folk sagde til mig, om jeg ikke husker, hvad som havde hændt der, jeg havde været, husker jeg til gengæld nøjagtigt, hvordan det så ud. Og hvilken atmosfære det havde været hyldet ind i. Jeg husker alle rum, jeg havde været i, og alle landskaber. Lukkede jeg øjnene, kunne jeg mane frem detaljer i huset, jeg havde vokset op i, og i naboens hus, og i landskabet rundt, i hvert fald i et par kilometers omkring. Skolen, svømmehallerne, idrætshallerne, fritidsklubberne, benzinstationer, butikkerne, mine slægtningshuse, samme galt bøgerne, jeg havde læst. Det, de handlede om, forsvandt efter nogle uger, men de steder, de havde udspillet sig, stod igen i årevis, kanskje for altid. Hvad vidste jeg? Der har vi igen den der hukommelse, som jeg tror, de fleste nok har opdaget også, at de er gom. Så kommer han så til at skulle holde foredrag der på universitetet i, det kan være så snart til at holde op, for de studerende, og så så møder han så Nora Simon Hjel, altså hende, som nogen af jer kender her, og han siger, hej Nora, og så siger det, hvor mange er der? Jeg så ud over stolrækken, 7 stykker sad der, siger Knausgård så. Så spurgte jeg Nora, hvor mange var der? Der var nok 20, sagde hun så.
Er det fiktion? Nej, han har bare husket forkert, eller han underdriver lidt, men det er jo ikke det samme, som det er det fiktive. Nu skal jeg nok prøve at summere resten op i punkter. Altså, jeg springer, altså, der er en lang diskussion om brugen af dette begreb, autofiktion eller autofiktion, som kom frem i Frankrig i forbindelse med nogle romanforfattere, Christine Angot og Serge Dubrovsky. Og det betyder, at det betød i den oprindelige franske brug af ordet auto selv fiktion, nemlig det, at jeg er en fiktion. Det er jeg, der er fiktion, og det er det jo i ingen nogen grad hos Knausgård. Det er ikke et udsagn om, at det personlige jeg er en fiktiv størrelse. Det var jo for disse folk et slags sådan et efterspil efter poststrukturalisme og strukturalismen, hvor jeget ikke har nogen substantiel status. Så autofiktion, det betyder altså, at jeget er en fiktion. Det er sjovt, at der er mange i den danske brug, at ordet er jo gået ind i det danske sprog og bruges tit om disse en hel række selvbiografiske romaner og digte og tiden. Pablo Lambías, der har skrevet trilogien om sig selv og om forfatterskolen, hvor alle navne er rigtige navne, han siger, men det er en fiktion. Altså Pablo Lambías, der snakker i det her digt, der hedder Pablo Lambías, er ikke Pablo Lambías, det er en fiktion. Så siger vi, ja, okay. Men det er jo ikke ret meget, der tror på det her. Eva Tinds romaner, hvor hun, en der hedder Han, hvor hun tager tilbage til Nordkorea, men det er jo Eva Tind, hun lægger slet ikke skjul på, der er ikke noget fiktivt der. Astrid Saalbachs sidste roman, Klapper slangen, hun optræder under navnet Astrid Saalbach, der er ikke noget fiktivt i det. Jakob Skyggebjergs, den uheldige helt, der er heller ikke noget. Yahya Hassan kunne jo ikke være blevet til, uden at han har læst Knausgård, fordi han læser jo også Knausgård, og så finder han ud af, sådan kan jeg også skrive. Og det er formentlig heller ikke fiktion, at det er jo da ikke på den måde autofiktion. Asta, Olivia Nordenhoft, og der er mange forskellige. Det, der selvfølgelig har forvirret meget, og det, jeg ved ikke, hvorfor folk har lagt så nærmest fundamentalistisk vægt på, at der står roman. Og så siger de, men hvorfor går man direkte fra at sige roman, så betyder det fiktion. Men roman har der aldrig nogensinde i sig selv, bare som ord står der, betyder fiktion. Det, jeg tror, man har forvekslet, det er det engelske ord fiction. Fordi det er rigtigt, at ordet fiction betyder på engelsk, at boghandler, fordi det er, så kan de sætte fiction der, og så kan de sætte non-fiction et andet sted. Det er det eneste, det betyder på engelsk. Så er man lige overført den der idé fra, at fiction, når det bruges som synonym med roman, betyder det fiktion i epistemologisk forstand, som et eller andet noget med faktum-fiction. Distinktioner. Det har det ikke noget at gøre med. Fiction skal også være faktuelle. De skal også kunne leve op til det. Så altså, autofiktion, kan man, det er sådan set, man kan jo ikke protestere mod, det hedder det på dansk. Det hedder det nogle gange, det må man så acceptere. Men det er bare ikke ret meget med den franske definition af at gøre. Og i Frankrig har man så også taget afstand fra det nu, og det nye, hvis man læser efterårets høst af forfattere, så kaldes de alle sammen exofiktion. Altså exofiktion. Og det vil sige, at man skriver om andre. Og det har vi faktisk også eksempler på i Danmark, nemlig Hanne Vibeke Holsts roman om faren, Store Knud. Den hedder en roman. Det er en exofiktion. Eller vi kunne tage den nye, hvad hedder det, Marie Gruppe, eller Leonor Christine af Helleberg, der også er lige kommet. Så der er altså også en slags exofiktion på vej på det her. Men lad os nu. Men det jeg så har forsøgt at kalde det uden stort held, det er at sige, at vi må kunne kalde det her fiktionsfri fiktion. Fiktionsfri roman. En roman, der bare ikke er fiktion. Og det er et meget enkelt begreb, og det betyder blot det helt simple, at personerne er virkelige personer, de er ikke opdigtede. Stederne er virkelige steder, de er ikke opdigtede. Der er ikke nogen opdigtet handling. Og mere er der så set ikke at sige om den slags romaner, end det, jeg lige netop har sagt. Og dermed bliver de en slags
sande fiktioner, eller sande romaner, eller fiktionsfri romaner. Og det vil sige, dermed er fænomenet en nøgleroman nu overflødigt. Altså, vi har jo haft nøgleromaner lige siden, altså jeg tror, en af de første på engelsk kom i 1709. Manly hed hun, De La Riviere Manly, var en kvindelig forfatter, Swifts veninde, som fik en masse domme på grund af, at hun skrev nogle romaner, som, hvor folk kunne genkende, hvem personerne var. Altså nøgleromaner, det er der, hvor vi ligesom får en nøgle, så kan vi finde ud af, hvem er de i virkeligheden. Og det er jo noget, der kan få sådan nogle biografiske detektiver til at gå på jagt efter. Hvem er det, du skriver om i virkeligheden? Tænk, det skal man ikke med Knausgård. Der kan man ikke sige, ja, hvem er Knausgård i virkeligheden? Det er Knausgård. Hvem er den der Brostrøm? Det er den der Brostrøm. Hvem er ham, den der person i virkeligheden? Det er min gode ven, X og Y. Så der er ikke opfundet nogen personer eller karakterer, eller hvad man skal sige. Og så overflødiggør de den kedelige ting, der hedder personkarakteristik. Det kan man jo ikke lave, fordi det betyder bare at snakke om nogle andre mennesker. Altså det vil sige, altså hvis man snakker om ens ven, så kalder man jo ikke en personkarakteristik. Så spørger man bare, hvordan er Ole egentlig? Altså, fordi mere er der ikke i det. Og det løser os også ud af det dilemma, som også har været mellem roman og selvbiografi hele tiden. Nemlig, at når vi læser en roman, så spørger vi, hvem handler det om i virkeligheden? Er det ikke bare dig, eller var du forelsket i? Jeg blev helt nervøs, jeg lige får Pia Tafstrup's nye digte. Der står, at hun er blevet forladt af sin kæreste. Jeg tænkte, gud, er hun blevet skilt eller sådan noget. Det skal jeg jo have spurgt om, man kan aldrig rigtig vide, vel altså. Men det får man skal vide en dag. Altså, det er det første, man tænker det. Eller, ja, man tænker, det må jo nok handle om. Det handler der nok om. Og så når man læser selvbiografi, så siger de, ja, det er fiktion, det hele. Ikke sant? Altså når Rousseau han kommer og siger, nu skal jeg fortælle noget. Nu kommer det. Sandheden om mig. Jeg har aldrig hørt det før. Det er helt nyt, det her. Og der er jo en kæft, der tror på, at det Rousseau skrev, det er bare selvbiografi. Eller når Karen Blixen skrev Den afrikanske farm. Der har vi jo straks afsløret det som fiktion. Men her kan vi godt se, her er vi altså fri, at vi kommer sådan set ud af det fangenskaben mellem roman og selvbiografi på det, jeg kalder altså fiktionsfri. Det, der så er at sige til det, det er noget, der har enorme personlige og menneskelige omkostninger for dem, der skriver det. Fordi du er nødt til at være asocial og ofre alt. Kone, børn. Altså skrive om konens depression, skrive om, du er utro mod din første kone, altså afsløre det hele, kan jo kun føre til, at du bliver er en uetisk og antisocial og asocial holdning, og det er den eneste måde, du kan skrive den slags på, fordi du kan ikke bagefter komme og sige, haha, det er bare fiktion alt sammen, det passer ikke. Så der lærer vi nemlig noget af, hvad fiktion i virkeligheden dybest set er, når vi ser bort fra fiktion eventuelt, altså jeg ser bort fra fiktion som epistemologisk kategori, altså det er ikke den måde, jeg diskuterer fiktion på, men fiktion er en juridisk kategori, der skal beskytte folk mod at blive genkendt. For det er klart, at forfattere kan jo ikke finde på folk selv. De bruger modeller, som Ibsen sagde. Selvfølgelig, jeg er maler, siger Ibsen, jeg bruger naturligvis modeller. Og i dag ved enhver Ibsen-forsker, hvem enhver person er hos Ibsen. Også når det er Ibsen selv. Altså han tossen, der sidder og drikker inde i genganger, det er jo Ibsen. Som konen, hun låste ind til døren, så han ikke skulle gå ud og drikke og fjante med pigerne. Han skulle skrive, skulle han. Og så sidder Ibsen derinde og skriver. Det ved vi jo godt, ikke sandt? Vi ved jo godt, efterhånden ved vi så, har vi så afsløret, hvem de der folk er. Vi ved godt, det var Niels Barfod, der var den ene af personerne, Claus Rifbjergs, den kroniske uskyld. Vi ved godt, hvem det er. Og til sidst blev Niels Barfod sur på Rifbjerg, for hver gang de ude og køre altså til en fest, så var Niels Barfod med i den næste roman. For Rifbjerg, han oplevede aldrig noget. Han smed bare. Altså. Og det vil altså sige, vi er altså kommet ind i det et nyt etisk problem, nemlig, som gør, at man skal passe på og ikke omgås forfattere for meget.
Fordi man ender med at komme i deres næste roman. Og det rejser det spørgsmål, man har jo ikke bedt om at blive repræsenteret i en roman. Så derfor får vi i disse dage utallige sagsanlæg mod forfattere. Altså på Ibsens tid, der fandt de sig i, altså de fandt sig i at blive latterliggjort på scenen. Aha, der er hende der. Den kender vi godt, ikke? Altså, men i dag vil man altså ikke på samme måde finde sig i det. Så det er altså de her sagsanlæg i lange. Thomas Bernhardt i Østrig, hvis bøger blev forbudt i Østrig, så kunne folk bare tage til Tyskland og købe dem. Ikke? Fordi der var nogen, der protesterer mod, og jeg har masser af eksempler, især fra Frankrig, og der er det, man kalder, der er det, der hedder Vendetta-romanen i Sverige, altså Carina Rydberg, Unni Droge og Lundqvist, det var de. Alle sammen skriver om deres tidligere kærester og sætter sms'er fra dem ind i romanerne, så man skal virkelig passe på de især svenske forfatterinder. Men norske er heller ikke for gode, sådan de er lidt mere. Det Knausgaard så rent faktisk gjorde, var, at han skrev rundt til alle dem, der skulle med i romanen, og spurgte om lov, og sendte de to sider, hvor de var med i. Mange af dem svarede ikke, men nogen anden gjorde. Så han har faktisk altså, på den måde clearet sig selv. Og det er der også andre forfattere, der gør. En fransk, der hedder Carrère, som også skriver om virkelige personer. Han skriver også rundt til folk for at få lov til det. For at undgå disse sagsanlæg, der er en tysk forfatter, der hedder Maxim Biller, har skrevet en bog, der hedder Esra. Den er forbudt i Tyskland. Man kan simpelthen ikke købe den. Fordi kæresten og svigermoren, de anlagde sagen mod forfatteren. Ikke sådan? Så der er mange ting i det, som... den sag, der indledte det i Norge, det var forfatteren Hanne Ørstavik, hvis veninde protesterede imod, at hun var kommet med i hendes romaner. Det skrev en meget berømt artikel i Den Helvedes T-kop i tidsskriftet Samtiden, hvor hun så... Og det kommer så... Har vi lov til at bruge andre mennesker i vores romaner? Det er et nyt, spørgsmål, der stilles. Så skal jeg, det sidste ord, jeg siger, det lover jeg, det bliver med og så at læse de her romaner. Specielt Knausgaard, men nu også mange, mange andre romaner, som flere og flere, som ligner den her, som, hvor vi skal til at vende os til de her privat, offentlige eller personlige, eller hvad vi skal kalde dem. Det er, at fænomenologisk set, så er der ikke nogen forskel på at læse sådan en bog, roman her, og en fiktiv roman. Altså man kan så at sige ikke, man kan ikke opleve det, man kan ikke erfare, om det er det ene eller det andet. Man skal vide det. Men når man ved det, kan man ikke bare lade som om, man ikke ved det. Altså, der kan være uskyldige læsninger, eller fænomenologiske læsninger, for folk, der ikke ved det her, det er fiktion. Altså, som tror, det her det er fiktion. Men de finder jo hurtigt ud af, at det er det nok ikke. Det er det ene, der er at sige om det. Altså man kan ikke, det er ikke noget, man kan læse sig til. Det andet, der er at sige om det, det er, det der er forskellen på at læse Knausgaard, og så at læse en rigtig roman, eller en fiktiv roman, det er, når man læser en fiktionsroman, så lader man som om, personerne er virkelige. Når man læser Knausgaard, så lader man så om, disse virkelige personer er fiktive. Det er forskellen. Slut.